Min vej ud af afhængighed. Den livslange rejse, som fortsætter hele mit liv. Jagten på det gode liv. Det at give slip og forløse og bare være og finde roen i nuet og mærke taknemmeligheden og være med dagen, som den er, med mig selv, som jeg er, og med andre, som de er. Min mor har været den største inspirator til selvudvikling. Fordi hun er, var man i depressiv, og gennem hende, der så jeg, hvor lidelsesfuldt livet det kan være. Hun brugte nogle gange sætningen, livet er et helvede på jorden. Og det gjorde ondt helt ind i min sjæl, når jeg lyttede til det. Det gjorde ondt at se hende lide, på grund af hendes egne tanker og følelser. Når hun gik i ring med de samme triste tanker. Jeg har også selv en stor indre politimand. Og er god til at skælde mig selv ud og ikke føle mig god nok. Men med alderen er jeg blevet bedre til at leve med det, og sige fra, og sige stop, og være med den, når den fylder for meget. En anden stor gave i mit liv var at gå ned med stress. Der prøvede jeg at have panikangst og kronisk migræne i 3 måneder. Mareridt hver dag i 14 dage. Det gjorde mig meget angst om at have mareridt. Jeg var bange for, at det ville blive kronisk. Så jeg var inde og læse om det og undersøge, hvad man kunne gøre for at slippe af med det. Jeg havde arbejdet lidt med drømmetydning i forvejen. Men det var en video på YouTube med en kvinde, som hjalp mig ud af det ved at lytte til den. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde den, så jeg lige kan sætte linket ind. Så andre har mulighed for at bruge den, hvis det kan gavne. Andre er det jo bare fantastisk. Jeg havde 2 panikangstanfald. Det første var i Netto. Det var sådan, jeg lige pludselig ikke kunne trække vejret, og jeg var ved at sætte mig ned inde i forretningen, fordi jeg blev svimmel og utilpas og overvældet. Jeg vidste jo godt med min hjerne, at der ikke var noget at være bange for, men det var alligevel en rigtig ubehagelig oplevelse. Og jeg græd og var selvfølgelig ked af det. Så talte jeg med min søn om det og spurgte ham, om han ville hjælpe mig, om han ville tage med mig hen i den samme forretning og give mig en god oplevelse, en tryg oplevelse ved at være der. Og det ville han gerne. Så det gjorde vi. Og det var en rigtig dejlig, kærlig oplevelse. Min søn, han var så omsorgsfuld og spurgte ind til mig, og det gjorde det bare rigtig trygt. Jeg husker det lidt som, at jeg gik lidt i midten af gangen der. Jeg havde lyst til at gå ud til siden. Jeg sådan skulle gå ind i midten for at føle mig trygagtigt. Men hans beroligende stemme og
at vi gik langsomt, og det hjalp mig til at ligesom føle mig tryg ved at kunne handle der igen. Og på det tidspunkt, der gik jeg også til psykolog, der jeg havde nogle, jeg tror jeg havde 3-4 samtaler med en psykolog, hvor hun sagde til mig, for ikke at stresse mig selv yderligere, så var det godt at handle om morgenen, og på et tidspunkt, der var der ikke var så mange mennesker. Jeg oplevede det også ude i Rosengårdscenter, hvor jeg sad og spiste, og så lige pludselig, så blev jeg også bare overvældet af alle lydene og menneskene, og gik ud foran forretningen, og så satte jeg mig sådan med ryggen mod, jeg lænede mig op af Rosengårdscenter, sådan af muren der, og så bare træk vejret, og lå det komme ud, og så tænkte jeg bare, at der må lige gå noget tid, inden jeg tager det ud igen, fordi at jeg var så stresset, så jeg kunne ikke kapere alle de der lyde og mennesker og sådan nogle ting. Jeg var rigtig meget alene. Det var også under corona, da jeg havde stress. Jeg kunne heller ikke være anden, fordi jeg havde jo blandt andet det der migræne i 3 måneder. Og jeg prøvede også at strikke. Jeg kunne sådan strikke 3 pinde, så kunne jeg ikke koncentrere mig mere. Også fordi, at migrænen var så stærk. Så det var en intens tid og nogle stærke smerter. Og min krop, som var enormt overbelastet. Jeg var gået ned med stress på grund af tidspres. Men jeg kom igennem det, og jeg tænker også, at det, at jeg har været til Unleash the Power Within med Tony Robbins og arbejdet for ham og været til Date with Destiny. Jeg har taget coaching i organisationer med speciale i emotionel intelligens og arbejdet med selvudvikling hele mit liv. Gjorde, at jeg nemmere kunne komme igennem det og være med det. Så man kan sige, at jeg synes nu her, hvor det er gået et år, at jeg kan bruge det konstruktivt og ligesom vide, at når der er noget svært, jamen så går det over igen, og at jeg kan komme igennem det, fordi at jeg netop kunne komme igennem det der migræne og angst og stress, ikke? At gaven var, at selvom livet er hårdt, og der er psykiske eller fysiske smerter, så kan jeg komme igennem det. Og det er jo en god, hvad skal man sige, tanke at have. Og jeg tænker også på, at altså, da min mor, hun levede, da jeg var barn, ikke, der også med hendes søskende og sådan noget, det værste, man bare kunne sige til, også det er bare, du er sindssyg, selvom du ved, folk, de bare siger, det er sjovt, ikke, men det var vi sgu bange for. Altså, vi havde virkelig respekt for det der med at være psykisk syge, fordi at vi jo alle sammen havde set, hvor meget af mor hun led, ikke? Og det var det, der ingen af os, der ønskede på nogen måde, vel? Så det har det nok været en angst for mig at gå ind i det mørke og det sorte og det var også først som voksen, at jeg gik ind i ACA, Adult Children of Alcoholic. Min plejefamilie var alkoholiker. Og det havde jeg jo egentlig bare sådan ignoreret, eller du ved sådan, jeg havde brugt meget positiv tænkning.
For det var faktisk først en dag, da jeg sidder nede i eventyrhaven og taler med en veninde. Og så siger hun til mig, at hendes far var død, og han var faktisk alkoholiker. Så nu har hun besluttet sig for at gå ind i ACA. Og så tænkte jeg bare, wow. Og så sagde jeg sådan lidt grineagtigt, sådan, gud, det var min plejefamilie der også. Det kunne da være, at jeg også skulle gøre det. Og så startede jeg op og fik arbejdet med det intensivt nogle år. Og fik virkelig sat ord på mange ting og mærket, at jeg fortrængt noget fra min barndom, og at der var noget i forhold til min plejemor, som var noget smertefuldt. Men jeg kunne også mærke, at efter nogle år, så havde jeg bare brug for at komme videre. Jeg føler mig som sådan en indre solstråle. Jeg har brug for at være positiv. Jeg har brug for at skabe det liv, som jeg gerne vil, og tænke nogle tanker, som gavner mig. Så det var ligesom, det blev lidt for tungt. Altså, jeg var mere sådan til sådan noget ala Louise Hay. Og jeg prøvede også at oprette nogle grupper. Men det var ligesom efter nogle gange, så faldt folk tilbage i de der negative tanker. Det var ligesom, det var svært for folk at blive ved med det positive, og det er det da også for mig selv. Altså, jeg ryger da også indimellem ind i det negative, men jeg kan bare mærke, at det er den vej, jeg skal gå. Og jeg har også lige fået en ny spirituel veninde, som er meget fokuseret på processen og fordybelsen og én ting ad gangen. Og jeg kan virkelig mærke, at det er en god relation, og det bliver en rigtig god, stærk relation. Fordi vi begge to er enige om, at vi vil støtte hinanden i vores proces, og næste gang, vi skal tale sammen, det er så tredje gang, der skal vi snakke sammen over Messenger, og der skal vi enten lave en vejrtrækningsøvelse eller en meditation. Og så skal vi også snakke om nogle små udfordringer, altså hvad vi gør lige nu for at arbejde hen imod at blive den bedste udgave af os selv. Og det kan jeg bare mærke, det sådan, at yes, øj, det er fedt. Det er bare sådan noget, som jeg brænder for. Og ja, fedt. Det er virkelig. Jeg håber virkelig, jeg kan tiltrække nogle flere mennesker, som har det på samme måde som mig. Jeg har en rigtig god kammerat også, hvor vi også har nogle fede spirituelle samtaler og rigtig meget anerkendelse. Og vi får bare så meget energi af at tale med hinanden, så det er bare max lækkert. Fedt, fedt. Ja. Men altså, grunden til, at jeg vælger at skrive den her bog, det er fordi, at jeg vil gerne inspirere andre til at blive ved. Altså, og et eksempel på udholdenhed, det er min relation til cigaretter. Hold nu kæft. Altså, det lykkedes mig først at stoppe som 50-årig. Altså helt stoppe. Jeg var så afhængig. Cigaretter var som alkohol er for andre, ikke? Hver gang jeg fik en tanke, eller en følelse, jeg ikke kunne være med, så skulle jeg have en cigaret. Og det er jo bare en mega dårlig vane, altså. Og man ved jo, vi ved jo alle sammen, det er usundt at ryge, ikke? Men jeg var så spændt ind, connected til den her cigaret. Det var bare min bedste ven, og der er ikke nogen af mine venner, der ryger, men det var bare selvmedicinering for mig af. Og jo flere gange jeg forsøgte, jo større en fiasko følte jeg mig. Så det var virkelig, det var hårdt at skulle prøve igen og igen og igen. Og så prøve med hypnose, og så prøve med
e-cigaret, og så prøver man nikotintyggegummi, og så prøver man plaster, og jeg stoppede med at ryge et år, der da jeg var gravid. Og så min eksmand og jeg, vi havde forretning på det tidspunkt. Og så lige pludselig, så havde vi sagt den op, og vi ikke været der mere, så havde vi sådan en aftale der. Ej, vi flytter bare til Kalmin, og så finder vi bare noget arbejde, og så tager vi til Spanien og bor en kammer. Og så 14 dage før det, at vi skulle flytte, så ringer jeg til Kalmin Camping. De har da ikke nogen plads, og så er bare sådan, fuck man, vi skal være ude herfra om 14 dage, vi har ikke noget arbejde, vi har intet sted at bo. Så begyndte jeg at ryge. Det var bare, du ved, for voldsomt. Og så efter 14 dage, så havde jeg fundet et sted, vi kunne bo. Jeg havde skabt et respekt til arbejde. Men så var jeg jo startet op med at ryge igen, ikke? Så ja, sådan var det. Og så prøvede jeg at være meget syg i forbindelse med rygestop. Men jeg er blødt for min tarm og sådan noget. Så det har jo også været sådan en pest eller kolera, ikke? Men heldigvis, her da jeg stoppede som 50-årig, så går det fint med tarmen, og bruger lidt nikotinsyggegummi, men det skal jeg nok få stoppet med. Jeg har også ændret min livsstil, altså jeg har virkelig begyndt at spise mange vitaminer, og leve sundere, spise mere ting, som min mave kan fordøje. Starter om morgenen med havregrød, som jeg har lagt i bløde dagen før, og sirefrø, jeg har lagt i bløde dagen før, og mandler, kommer rosiner og tranebær på. Og det mætter bare i flere timer, og det er dejligt at få noget varme ned i maven. Og spiser en masse kosttilskud, vitaminer og sådan noget. Og det er altså godt for mig. Det virker. Så det bliver jeg ved med. Og så er jeg også mindre bekymret. Jeg er ret sikker på, at bekymringer fører til sygdom. Altså jeg er blevet bedre til at give slip, ikke? Jeg mediterer. Jeg laver yoga. Jeg laver yoga i 22 år. Det startede jeg på, da min søn, jeg var gravid med ham. Jeg var inde i min mave. Og så har jeg så fortsat at undervise i det 5 år og sådan noget. Og det kan jeg mærke, det gør noget godt for mig, både psykisk og mentalt. Og det samme med meditation. Og her i den senere periode, der har jeg fundet ud af, at det er rigtig vigtigt at give slip og forløse. At det der med, vi kan ikke bare lægge en masse positivt oven på et dårligt fundament. Altså, det er vigtigt at få forløst de tanker og de følelser, som ikke tjener mig. Det giver bare rigtig meget mening for mig nu. Og hvor jeg tænker, hvorfor lærer vi ikke sådan noget i skolen? Altså? Fordi en computer skal jo også disfragmenteres og sådan noget. Og det skal vi mennesker også. Og jo ældre vi bliver, jo mere har vi i bagagen. Og det er bare så vigtigt at give slip og være her nu. Altså, den krop, jeg havde, da jeg var 10 år, den er væk. Den er forsvundet. Og det skal minderne altså også være, i hvert fald de dårlige. Fordi det gavner mig på ingen måde. Og jeg skal tænke på det, som gavner mig. Og gøre det, som gavner mig. Og så kan jeg mærke, at når jeg fokuserer på det, som er godt for mig, så sker der bare så mange gode ting. Altså, når jeg sådan, tager ud og spiser og tager i teater, og jeg er taknemmelig for at gå ture og lave yoga, og
berigende dialog med mine venner og spise sundt. Og så siger universet bare yes, og så bringer de bare mere af det, og jeg får gaver og dejlige oplevelser. Altså, så kommer der bare flere gode mennesker ind i mit liv, så det, jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg er et spejl af universet, og alt er energi, og det, jeg tænker på, det tiltrækker jeg. Og det er vigtigt, at jeg taler pænt om mig selv og andre. Og jeg føler, at jeg fortjener det bedste og livet, og bare være åben og kærlig og taknemmelig. Og når jeg kan mærke mit hjertechakra og sådan, der er så meget power og kærlighed inde i mig, at jeg har så meget connection med den uendelige kærlighedskilde, og jeg også healer og taknemmelig for den gave, at jeg både kan heale mig selv, men også, at jeg også kan heale andre, og at andre har lyst til at tage imod min healing, ikke? Og det der med at se andre mennesker, som bare har det fantastisk, altså det der med at hjælpe folk ved at heale dem eller coach dem, og så går de fra samtalen og føler sig som superwoman og superman. Og jeg kan bare mærke, når jeg siger det, så kilder det inde i mit hjerte, fordi det er bare så smukt at se andre mennesker i deres essens og i deres power. Og wow, det elsker jeg bare. Det er fantastisk. Og taknemmelighed, og hvor er livet bare fantastisk. Og det der med at vågne om morgenen, og så sige, yes, det bliver en fantastisk dag, og der sker noget vidunderligt i dag, og så bare modtage de vidunderlige ting, og blive benovet over naturen, og smukke solopgang, og snevejr, og frost, og brændeovnen, stearinlys, dufte til en syren, se på smukke ting, se andre mennesker, møde andre mennesker med et smil, ikke? Det er skønt, når vi går ud, og så man modtager et smil, og det er dejligt at kramme. Ja, og skabe det liv, som vi ønsker os. Det er det, vi er sat på jorden til. Og mærke, at vi fortjener det, vi ønsker os. Og sådan. Og føle os hele og fuldendte. Det er det, vi har brug for. At føle os hele og fuldendte. Ja. Det er det.